vejrtrækning er meget tydelig, og jeg er dårlig form og ryge, og det kommer til at blive træls. Tænk på alt det redigering. Og jeg er løbet tør for ting at snakke om. Men jeg er bunde, og jeg har besluttet mig for at begynde at prøve at vlogge, fordi jeg har set nogle stykker gøre det, og jeg ser en, der irriterer mig. JPay. Hvis du har fundet min, så har du garanteret også fundet ham. Og Jesus Christ. Jeg ved ikke rigtig, hvad han laver. Kører rundt og laver ulovligheder, mens han optager det. Og det kan folk jo meget godt lide. Kører og laver new wheelies, og jeg synes, at hey, der er nok nogle mange, der ikke ved det, men han er faktisk jyde. Jo Bruce, det var en, der hed Jarl, det der, tror jeg. Men han er faktisk jyde, men hans accent. Altså, kan du finde ud af, hvor du hører til? Er du sjællænder, eller er du jyde, mand? Jesus. Han laver mange ting, men det viser hans videoer ikke rigtigt. Og så bliver han ved med på dansk. Og så nogen skrive til ham, få det på dansk, mand. Dansk. JP, vil du have råd for mig? Gør det på dansk, fordi det engelsk, det er ikke særlig godt. Ja. Yeah. Minus 12 grader. Der har vi nogle golf faggots. Lad os irritere det lidt. Men ja, jeg tænkte, at JP kan, så kan jeg fandme over. Og han kører rundt derovre i kedelige København, mand. Måske lige lidt uden for byen. Det er fedt, mand. Fedt. Have sådan en 4-cylinder, og så bare køre bikørsel, mand. Det er fucking nice. Møder på Jylland, men det er ikke enten morgen. Ja, Michael. Ja, okay. Jeg synes bare, I skal tænke lidt over, når I ser ham JP. Han er sgu lidt en klap af. Så er min gode ven. Med Johnny. Johnny er ude og lave en ærlig mands arbejde. Ja. Jeg tænkte, at jeg skulle fortælle lidt om, hvad man måske kunne komme til at se i fremtiden her på min kanal. Jeg ved det sgu ikke. Jeg tænker, hvor man kan følge med i, hvad jeg oplever, når jeg endelig er ude at køre. Kører tit ud til forhandler og kigger og prøver ting. Og det tænker jeg, det kunne jeg da også gøre med mit GoPro. Jeg har forleden ud at prøve den nye Honda Rebel. Fin bike. Måske en bike, der vil blive lidt hurtigt kedelig. Men det var så også fordi, jeg kørte med min homie. Vi kalder ham for K. Og han var ude at prøve R-serien, og det var så da han blev så forelsket, at han blev nødt til at købe den. Og han havde en fest. Det var sådan lidt nat og dag. Meget over. Mega chill, stille og roligt. Og han gav den bare fuld smadret på R-serien. Så sten. Ui. Step. Ja. Det kan godt ske, der er mange gårde. Var et hul. Det kan godt ske, der er mange gårde på Jylland, men de ser alle sammen sådan derude. Det der, det er en sådan fattigmandsgård. Han har det ikke så godt. Han har ikke så meget jord. Men hans stue, så sgu fint nok. Han er nok lidt træt af at ligge herude til vejen, så vi kan holde øje med, hvad han laver. Sygt meget halv. Jeg ved, hvis du ser den her video, jeg ved så ikke, om du har set kanalgrafikken. Men hvis vi sammenligner for eksempel med JP's. Jeg ved ikke, hvad han hedder. JPay? Han har skrevet der, JPay. Yippee-ki. JPay, motherfuckers. JPay, motherfuckers. Jeg ved det ikke. JPay, motherfuckers. Ja, det fungerer. Jeg forstår det ikke. Det gør I nok. Men det jeg mangler, det er sgu noget kanalgrafik. Eller er det ligegyldigt? Er det noget, folk kigger på? For mit vedkommende, der handler det bare alt sammen om førstehåndsindtryk, og jeg giver det dårligste. Del er nede med et langt sving, det her. Men hvis det er JPay, og han har taget det med 200 km trim, og var den her rød med knæene og sådan noget. Tag ned med det kan jeg ikke. Min næste bliver sgu tit snottet der at køre, og det ved jeg, man ikke vil høre på. Og så må jeg jo se, om jeg kan klippe det fra. Jeg ved ikke, hvor meget redigering der er i det her. Og nu har jeg ikke rigtig kørt en vej, hvor at tropical montage, det vil virke. Vi kan prøve at gøre det her. Virker det? Så jeg skulle lige mødes med K, og han er snart late til vejr. Vi tager sgu åbenbart lige på en lidt længere tur, end jeg regner med.
back. Okay. Fuck dig, K. Fuck dig. Nu nærmer vi os. Jeg tror, at det er blevet tid til noget af det vigtigste på en bike trip. Det er en smøg. Det her, det er et sted, hvor man hver tirsdag, tror jeg. Der er også nogle specielle motorcykeltider, hvor motorcykeltræf. Jeg tror ikke, det er hver tirsdag. Men hver tirsdag, der mødes der bare en masse med motor, med bil og motorcykel, whatever, herude. Og jeg tror, jeg var herude sidste år til en sæsonslutning. Der var eddermame mange. Og jeg var lige væltet den dag, så jeg valgte at være så brave at tage. Jeg tror faktisk, jeg blev kørt. Måske lige lade være med at vælte, men der er en ø derude, vi plejer at holde der. Alle sammen her, der. Nu skal jeg huske at dreje hovedet, fik jeg jo ikke se med mine øjne. Men flot, hyggeligt sted. Jeg ser meget ømmeligt. Hey her. Du får sgu ikke bedre smøgplads. Og der er nemlig lige en bænke, man kan sidde på med sin røv. Ja. Fuglebise. Farvel, Sebær. Har flot. Jeg er næsten så pænt til, at 2 fyre kan holde her. Hvor blev min bro af? Shit. Du gav mig et chok. Shit. Hvad så? Jeg havde glemt at spænde min hjelm. Jeg kunne mærke, at den klappede op. Jeg blev lige pludselig meget bekymret. Jeg tænkte, fuck! Jeg er lige ved at se bro. Så har vi lige plads til en lille musikmontage med et eller andet lækkert. Ja, det var så ikke så lækkert, som jeg troede det var. Jeg kunne faktisk ikke se noget. Hvis du kunne lide det, du så indtil videre. Jeg ved godt, der ikke var meget at tage af, men så smid da en subscribe. Så kan du se næste gang, jeg poster noget shit. Skulle der være noget? Hate, kritik, whatever. Smid kommentarer. Synes du det var godt? Like. Synes du det var noget lort? Dislike. Vi kan bruge det hele. Farvel, K. Farvel, dejlig CBR. Nå, solen er lige der. Hej, drenge. Tak fordi du så med. Vi ses næste gang. Rimelig fed håndtegn, jeg kastede der.